Børn uden råd til nye tasker, nye sko, der kæmper alt hvad de kan, bare for at komme i skole. Der kører en bus og skal gå flere kilometer, og nå at lave lektier inden lyset det forsvinder. Uddannelse skaber udvikling, og så sker der en forandring. Det bedste fundament for en samling, så grib fat i bogen og begynd at læse. Videnskaben kommer jo ikke af sig selv. Hele verden er ramt af en forbandelse. Alt for mange steder uden uddannelse. Vigtigt, du tager dig sammen i skolen, hvis du vil blive til nogen. Hvorfor det? Det er din fremtid, du sikrer. Gør dig selv til vinder. Din uddannelse er en ting, der ikke forsvinder. Tag de skoletasker på. Tjek på alle børn i Burkina Faso. Alle børn i skole, alle børn i skole. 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 Hele verden i skole.